Når de står her og ikke kører om vinteren mere, og kommer ud og kører en gang imellem, så kommer de jo til at leve evigt også. Og det er jo samlerobjekter. Ja, det er det. Så det er sådan, det er klart, sådan noget som det står her jo, er eftertragtet blandt samlere, ikke også? Fordi selvfølgelig på grund af kilometertallet og standen og det hele, ikke også? Så det er klart, kan man få fat i. Der kommer aldrig flere af dem der. Det gør der ikke. Det gør der ikke. Det er helt sikkert. Så det er rigtig unikt. Den er vi stolte af og glade ved at have til at stå her. Og har det så fuld el, at du mangler stadigvæk brillebilen? Jeg mangler stadigvæk brillebilen, som vi stadigvæk er på udkig efter. Og det kan være, det er den næste, der kommer i samlingen. Hvem ved? Der er ingen, der kender dagen i morgen. Lige pludselig står den. Som sagt troede jeg heller ikke, det her det kunne lade sig gøre. Det kan være, det næste det er en brillebil, der åbner ind til åbner garagen, så står der en brillebil derinde. Det ved man aldrig. Og den her, den var så for 62, men hvis du skal have en brillebil, så hvor langt er vi så med? Så skal jeg helt tilbage fra før 53. Før 53? Ja, så fra 49 til 52 her i Danmark. Først 53. Så, og når man... nu er det sjovt, for vi stod og kiggede på Trabanten derovre, og Trabantens historie, og sådan den udvikling, der har været med Trabanten siden 50'erne, og så frem til... til 91, hvor de slutter med at producere den. Ja. Der var der jo... Det er jo en begrænset udvikling, der har været der. Ja, ja. Men når man tager en brillebil fra 53, og så ser jeg bare sådan en her fra 62... Ja, hvor meget der er sket. Der er alligevel sket en del. Ja, det er der. Det er der helt sikkert. Både med lygteføring og forskellige ting. Større rude og større bagrude og det hele. Ikke? Også mere udsyn og større forrude og det hele. Der er sket meget. Rigtig meget på de år der. Ja. Man udvikler jo hele tiden. Men grundformen på karossen er jo den samme, ikke også? Den karakteristiske folkevogn, den kan du se i dem alle modeller, ikke også? Det er stadigvæk en VW-boble. Det er stadigvæk en VW-boble. Det er det i hvert fald. Og så har du en hel række af biler holdende her. De står jo alle sammen med sorte nummerplader. Ja. Og det er faktisk originalplader, de står med. Det er det nemlig. Det er min sortplagerække, som jeg plejer at sige. Ja. Så det er lidt sjovt, at der er sortplager på dem alle sammen. Og det er jo altid det, man der er eftertragtet også blandt veteranbilsentusiaster, det er at have de sort nummerplager. Man kan jo tilkøbe sort nummerplager i dag, bestille dem til biler fra før 76. Men det er selvfølgelig altid sjovt at have dem, der har sat på bilen fra starten af. Det er altid sjovt. Ja, det giver jo det giver jo noget til historien, kan man sige. Ja, det gør så. Og man kan sige, at den nye indkøbte 62'er der, hvor også eller advokaten, han finder slutsalen på den, og fakturen på den, det er også en del af det unikke, at man har den stykke historie også. Man har de der to ting, både slutsaler og fakturer. Og ham her, møbelhandleren, kan jeg se på fakturen, han har givet 15.000 ren for bilen, altså 15.000 lige ud, og man kan jo bare tænke på, eller se op og tænke på, hvad for en kamp har der været i det, sælger og køber imellem, ikke også? Ja, men hvis nu du får... De har nok brugt om prisen. Ja, hvis du får en sæt overtræk med, hvis du får DK-skilte med og noget, kan vi så sige, at det bliver den pris eller noget? Det kunne jo være sjovt, hvad for en pingpong, de har haft der frem og tilbage, det ikke også? Og det gør man jo også i dag, men det er lidt sjovt, den lige er landet på 15.000. Man fik jo nok også sæt modder med dengang. Det gjorde man nok også, ja. Og selvom de plejer jo altid at sige i dag, når man køber bil, at der er ikke at give af, der er snart ikke, det er de nærmest grejer, ja. Sådan er det, hvis man skal have lidt ekstra med. Men det skal en sælger jo gøre. Det skal han gøre. Der er ikke til noget som helst. Men det er fint. I Ulfborg bor Susi og Karsten, og de har et bankende retrohjerte. De samler på alt, der er hyggeligt eller har et VW-logo, og helst i en kombination heraf. Deres passion er så stor, at samlingen fylder mere end 2.000 kvadratmeter. Besøgende kommer rejsende ikke bare fra Midt- og Vestjylland, men fra hele landet, Europa og Amerika. Mangler du en god historie, og måske en fra fortiden, så kan du besøge VW og Retromuseet i Ulfborg.
Ja, der blev købt et par biler siden. Og vi har da heller ikke været ude at køre, uden at vi har været inde i en lille antikbutik, for det må man gerne. Ja. Så. Og en lille retrobutik eller... Og jo, men vi er blevet bedre til at sortere i det. Ja, vi er ret... der er flere gange, hvor vi går ud uden noget, og vi er faktisk helt stolte af os selv. Ja. Men det er svært jo. Ja. Der er mange gode ting rundt omkring. Og man bliver konstant fristet. Det gør man. Ja. Det gør man. Man kan sige, lige nu er det også fordi, at det ting, vi ligesom søger, at det ikke lige det, vi finder. Vi skal have lavet det næste projekt, vi skal have lavet herovre, er vores... Vi skal have vores flodklinik, og den har vi sådan set alt til. Men så skal vi have lavet ved siden af en frisørsalon og en barber, som vi ligesom har bestemt det ægte par, de har den der butik sammen. Så hun er frisør, og han er barber. Og der skal vi have fundet nogle forskellige reklameting og sager og gamle shampooer, og det er ikke nemt at finde. Ej, det er ikke det, man gemmer mest af. Nej, så at finde de der, det kan være gamle hårspænder og alle de der ting, det er godt nok ikke. Det er ikke hverdagskost at finde det. Det er lidt svær jagt, vi er ude i, men det skal nok lykkes. Ja. Altså, det lover jeg, at de bliver lavet, og så må vi se, hvor langt der er. Når manden har tømt en barbersprit, så bliver dunken eller flasken jo ikke sat ind igen, den bliver smidt væk. Så, så hvor er det lige, man finder den der gamle Old Spice henne, eller de der... Så man skal være heldig at finde et dødsbo, hvor de har forladt det midt i kampens hede. Ja, faktisk. Jamen, eller nogen, der måske har brugt det til noget udstilling, og så ikke skal bruge det mere. Ja, andre museer. Ja. Kan også være en gammel frisørsalon, eller noget, der ikke har... hvis man finder sådan et land, der lukker... Som er blevet pakket ned. Ja. Der er mange tilfældigheder, der er også, hvor det lige pludselig dukker op, og det er der et eller andet sted. Det har jeg da også oplevet her for nylig, nu ikke lige med frisørsalon, men jeg har jo igennem flere år ledt efter et specifikt cigaretmærke, som mange især fra plejehjem spørger om her. Det var i gamle dage var der noget, der hed 5 York og 5 Eiffel. Og dem har jeg let efter i flere år nu. Og endelig her i coronatiden har jeg fundet de der to pakker uåbnet, så de dukker op, ikke også? Det var jo en gevinst at finde dem. Ja. Så nu glæder jeg mig til, når der kommer plejehjem på besøg igen. Og de første gang, de spørger om, har du ikke dem der 5 Eiffel? Dem har jeg. Ja. De er på hylden. Nu har vi dem på hylden. Så det er lige, når man bliver ved med at lede, så kommer det lige pludselig. Er der så meget forskel på at køre i 62'eren sammenlignet med den anden sort, du har hernede? Nej, jeg synes faktisk ikke, der er så meget forskel på 62'eren og 69'eren. Det er samme kør af egenskaber som 59'eren. Der er jo lige den forskel, at i 62 har den fået blinklys, både på skærm og op i stolpen, hvor 59'eren kører med retningsviser, og ikke en blink på forskærmene. De har nogenlunde samme antal kilometer på speedometeret, ja, de to? Ja, 59'eren har gået 87.000 kilometer, så den har lige dobbelt så mange kilometer på. Men du havde en anden end også, der har gået ned i... Ja, det er 1600'eren her. Nå, okay. 1600'eren har kun gået 48.000, da jeg hentede den i sin tid. Og 1600'eren der, selvom den ser meget anderledes ud, så er den stort set at køre i som en boble, er den ikke der? Nej, den ligger lidt anderledes på vejen. Og så har den jo lidt mere overskud, fordi der er en 1600 motor i med 54 heste, hvor de andre kun har en 1200 med 34 heste, de to andre. Eller 62'eren har en 34 heste. Ja. Det er egentlig lidt sjovt, at 59'eren med 30 heste, og så kom motoren, der er nummer større, op i 34 heste, det er 4 heste mere. Det lyder ikke meget, men procentvis er det egentlig noise-forøgelse, ikke også? Så det var små spring, altså fra den tidlige 25 heste op i 30, 34, op i 40 heste, 1300, den vej. Det går små spring, kan man sige. Det var ikke motortuning, de gjorde. Nej, det var det ikke. Det var ikke de vilde udspring, de lavede. Med hensyn til motorer i hvert fald. Og det handler nok mere om, at de vil være sikre på, at tingene ikke gik i stykker end... Det er nok det i hvert fald. Så. Ja. Men som sagt, procentvis forøgelse fra gang til gang. Altså når man gik fra 25 til 30 heste, er alligevel en 20% forøgelse, ikke også? Ja. Så det siger jo alt om det, ikke også? Nu skal vi have lavet vores lille
udstilling over i knaldafdelingen med ting til knalder og cykler, hvor vi skal ud og få nogle lidt reklameting og nogle sjove ting og sager at have derop. Ja, for cykelting. Vi har lavet sådan en udstillingshus derovre, hvor vi skal have ting fra cykelforretningen til at være. Og alt muligt forskellige gamle cykelhjul. Og vi har fået en masse gamle fælge, eller ikke gamle, men nye fælge og kædeskærme og sådan noget, men helt tilbage fra 60'erne. Og det skal jo se ind i den hus der, men vi mangler lidt reklameting. Vi er ved at lave en lille udstillingsting til vores cykelforretning herinde, eller vores cykelafdeling, hvor der skal være ting og sager fra en gammel cykelhandler, som vi har fået en hel del ting fra. Det er fælge, og det er... Det kan godt være, det kræver lidt lys at komme derind. Lygter og kædeskærm og alt muligt. Så der har vi bygget en lille hus til det her, som vi så skal til at indrette nu. Her i hjørnet. Og du siger et lille hus, men det tager jo alligevel også lige tid at få det lavet. Ja, det gør det da. Men det er egentlig sjovt, noget af det, der skal være i den, og det er sjovt, når man finder nogle fælderinge, for eksempel til cykler, noget, som er i det gamle brune papir endnu, og med håndmalede staferinger og det hele. Og dengang, der købte man ikke bare et nyt hjul. Købte man en ny fælderinge. Der købte man en ny fælderinge, og så satte man her igen, ikke også, og spændte den op og fik den lavet. Men det er da sjovt at kunne finde det her i det gamle brune papir. Og det er så meningen, at alle de her cykelting, de skal ind i den der hus og være, så det er en udstilling af gamle cykelting. Vi har også cykellygt og dynamolygt og som sagt bagagebærer, kageskærm, frakkeskåner til damecyklerne. Man kommer på baghjulet, så man ikke fik frakken ind i cykelhjulet. Og alt sådan nogle gamle ting, det skal derind. Vi lærer selvfølgelig stadigvæk efter ting til det. Vi vil rigtig gerne finde nogle reklameartikler fra cykelforhandlere i cykelhandlere fra sin tid. Så det skal vi lidt på jagt efter. Og du har simpelthen fundet en... Du har simpelthen fundet et lager fra en gammel cykelhandler. Ja, lige nøjagtigt. Det var en smedemester, som ringede til mig. Han var gået på pension, og så kunne jeg komme op og se, hvad han havde oppe i værkstedet af forskellige ting. Og da jeg kommer op, så ligger der en hel bunke af gamle cykelting. Og det undrer mig jo egentlig lidt ved sådan en smedemester der, hvad det lå derfor. Men det var helt fra hans fars tid af. Da han overtog forretningen fra hans far, der har han haft repareret cykler også. Så det har lagt helt fra hans fars tid af alle de der cykeldele, så det er klart, at de er gamle, ikke også? Ja. Så det var faren, der havde været cykelsmed? Det var far, der havde været cykelsmed ved siden af, og han har overtaget forretningen, og nu er han gået på pension. Det siger jo alt om alderen på noget af tingene, ikke også? Ja. Så... Men det er sjovt at se, det er en helt anden kvalitet dengang, altså, når man ser de ting, der var dengang. Det var bygget til at holde? Det var bygget til at holde, ja. Så det blev sket at bygge den her op også med forskellige ting derinde i. Så der kommer der en cykel? Der kommer masser af cykelting derinde i, og der skal nok også stå en cykel i vinduet, og noget, vi laver hylder i vinduet, så vi kunne dekorere dem også, ikke også? Ja. Sådan ligesom om, at det er der, man kan stå og kigge ind og drømme om, hvad man kan få. Men sådan et lille projekt der, det er jo ikke bare en weekend. Nej, det er det ikke. Det tager lige lidt tid at bygge det op og få det sat op, og det skal males og gøres klar. Så der går også nogle timer med det jo, og hvor både Susie og mig og vores frivillige hjælper lidt med det og få det sat op. Og Susie har gået og malet det her. Det er hende, der står for malerarbejdet. Ja, det har du udliciteret. Det har jeg udliciteret til Susie, ja. Det er, hun bærer en roligere hånd til, plejer jeg at sige. Ja. Og så kunne jeg faktisk også godt tænke mig, hvis man kunne finde nogle... jeg kan huske fra vores egen cykelforretning her i Ulfborg, hvor der hang træsko op i loftet. Gik man ind til cykelhandleren der og skulle have et par træsko, så tog han pinden der og tog de her størrelse træsko ned fra der. Der hang i en lærerstrop oppe i loftet, og så skulle du prøve den størrelse og den størrelse. Det kunne være sjovt, hvis man kunne finde sådan nogle træsko, der ikke var. Og det var cykelhandleren, der solgte træsko? Det var cykelhandleren, der solgte træsko. Men dengang var det jo sjældent, at butikken kun havde én ting. Altså i de små byer, der havde man jo et udvalg af forskellige ting. Altså, han egentlig lavede han dem også selv. Han lavede selv træskoene. Han købte bunderne hjem, og så lavede han selv overdelen til dem. Og det var jo dengang, skal du have jern på, eller skal du ikke have jern på snuderne?
Det var, ja, og de fleste fik jo jern. De fik jern på, så holdt de længere. Hvis du var dreng, så fik du jern. Så fik man jern på, for ellers var man godt klar over de der, de holdt ikke ret længe, de træsko der. Sådan nogle knægte der. Ja, i Græstrup, da jeg var barn, der lå træskofabrikken deroppe for enden af byen, og vi børn, når de så lå lukket om aftenen, så satte vi træsko op, og så gik vi og lagde jorden og gift på alle de der træsko, og så bandede de dagen efter, hvor vi ikke har sat alle de der træskostykker, dem skulle man huske. Vi måtte gerne lege der. Vi skulle bare huske at sætte dem væk igen, det glemte vi altid. Jeg husker også, da jeg var barn, jeg glemmer aldrig, at jeg fik et par træskostøvler. Træskostøvler med hvid for med jern på snuderne der til en vinter, ikke også? De var varme, dem der træskostøvler der, og så med sol i, en varm sol i, det var fantastisk. Men når pigerne, de fik jern på snuden, så var de ikke helt tilfredse med det. Nej, det var ikke så feminin, tror jeg. Det skulle være røde træsko, så skulle man have en læderbånd, hvor det blev bundet bagpå, fordi så kunne man selv bestemme, om man skulle have den foran som pynt, eller om man skulle have den bagpå, når man cyklede. Vi har da også et sæt røde træsko. Ja. Ja, det har vi. Men til, det blev godt at lave den der cykelrum der med alle mulige forskellige ting og sager. Det var fantastisk at gå på opdagelse derude, hvor ham der havde, hvis far havde været cykelhandler, og så lå der gamle dynamolygter og alt muligt i uåbne emballager og alt muligt. Det var fantastisk. Men du har været ude og købe et par biler her? Ja, det har vi. Det har vi. Jeg siger jo bevidst, du har været ude. Ja. Fordi Susie, hun siger, at det er Karsten, der køber biler. Det er Karsten, der køber biler her. Man er god til, og Karsten, han er god til at finde den bil, vi lige manglede. Ja. Og sidste gang, du købte... Og han er god til at overbevise dig om, at det er den, I lige mangler. Ja, den, vi lige mangler. Jamen... Den første, jeg købte her i coronatiden, det var jo en dame, der selv henvendte sig til mig. Ja. Og det er jo altid dejligt, når folk de ringer og siger, at de har noget, de synes, jeg skal købe. Så, men den var vi jo også fuldstændig enige om, at du skulle købe, fordi du, så skulle du bare sælge den anden polo, vi har ude bagved. Den står stadigvæk ude bagved. Selv i coronatider, der kommer der nogle gode tilbud ind, og dem kan jeg ikke afstå fra. Det har jeg jo lidt svært ved. Så når der er en dame, der ringer og tilbyder mig en bil, som hun har købt af ny i sin tid, og står rigtig pænt, så må jeg jo slå til, mens tilbuddet er der jo. Ja. Ja. Og nu kan du jo snart ikke have mere i det her. Nej. Museum her. Det er jo det. Men vi har jo en polo i forvejen, og Susie har da også truet med, at hvis jeg finder flere biler, så er jeg nødt til at vælge, hvad for en polo, jeg vil skille mig af med. For det er jo selvfølgelig også rigtigt. Vi har ikke, der er ingen grund til at have to af samme bil her. Men, så den er røget på fjernlager? Nej, den står godt nok ude bagved nu her inde på museet, men hvis der kommer flere biler til, så er vi nok nødt til at vælge, hvad for en, der skal ud herfra. Ja. Og det blev da en hård dag, det er da en hård slag i hjertet. Hvis, og hvorfor er det lige, at den her, den anden polo, det er ikke en stationcar så? Jo, det er så. Okay. Ja. Og hvorfor er det så lige, at den her måske er endnu mere interessant end den anden? Fordi at den anden er godt nok fra 1990, fire år ældre, men det er en standard polo, hvor jeg synes, den her er med alt det her udstyr, som er lidt specielt, og... Der blev ikke solgt ret mange yes hjemme i Danmark, fordi at folk de valgte at vente på at få den nye model i 95, altså ja. 8. måned 94, der kommer 6 hænderne, jo ikke også, som er 95-modellen. Det starter altid i august året før. Ja. Og så var der mange, der godt ventede at få den nye model. Det er så den anden polo, og den ser jo næsten ud på samme måde. Ja, den ligner den rigtig meget, og det er jo en 91'er med... Men også rigtig velholdt, kun 103.000 km på kilometertælleren. Og det er en ældre dame ude i Ørnhøj, der har haft den. Hun var 94, da hun gik bort og havde bilen her til det sidste. Og den kan man sådan set også godt se, at den har også stået inde i garagen, kan man se på kofanger. Det hele er også en rigtig fantastisk bil. Også helt standard med den standard radio og interiør, det er ligesom ny i den, så... Men det er jo to ens biler, kan man sige, hvor den anden så har lige det der ekstra udstyr, som de fik til sidst. Men det er sådan en, hvis vi finder en anden bil, hvor vi skal bruge pladsen til, så er det heller ikke ligegyldigt, hvem den bliver solgt til, det vil jeg så sige. Fordi det er træls, hvis den kommer ud og bruges som hverdagsbil, og så er ødelagt om en måned eller to, det vil jeg selvfølgelig også være ked af. Ja. Men det kan man jo ikke garantere, hvem man sælger den til, vel? Altså, de kan jo love guld og grøn skov, men det kan du jo aldrig... garanterer jo. Vi kan bare håbe, folk vil passe på det. Den dag, den er solgt, så er den solgt. Så er den solgt. Ja. Sådan er det.
Og det var det, der skete med den polo her fra 1994. En 62-årig dame over fra Amager, som ringede til mig, havde set en artikel i et VV-blad fra, her fra museet. Og den havde hun gemt bladet, og så ringede hun til mig og fortalte, at hun havde sådan en polo Yes fra 94, og som hun har købt af ny. Bilen har gået 149.000 km. Var godt nok blevet kasseret til syn på et par bremserør og lidt rust i en panel, men det var ikke det store. Så hun sendte nogle billeder til mig, så jeg kunne se, hvordan den så ud, om det var noget, jeg var interesseret i. Og så blev jeg egentlig også lidt begejstret over, at det faktisk er, at det er et Polo Yes, fordi at Yes er den sidste model, de lavede i den her stationcar-model. Den var jo tidligere som Polo Hit. Men man gør altid det, når man skifter modeller, så bruger man de sidste karosser og kommer en hel del udstyr på dem. Og så blev Hit til Yes. Så blev Hit til Yes til sidst her for i 94, så i 95 der kommer den nye Polo 6N'er, men så lavede man den her som den sidste udstyrsmodel. Og det sjove ved den her også, lige nok den her bil er damen til. Da jeg kommer derover og skal se bilen, der har hun faktisk også den originale Polo Yes salgsbrosyre, som hun var ude, da hun var ude at se bilen første gang. Det er også fantastisk. Hun købte den i 94, ikke også? Og det er 26 år siden, hun købte bilen. Hun har stadigvæk salgsbrosyren til. Og det er så åbenbart både hatchbacken og stationcaren, som hedder Polo Yes. Ja, det var både som stationcar og coupéen. Ja. Begge to her Yes. Men det gør bare, at herinde, den her Yes-model har speciel indtræk. Den har 5 gear, splitbagsæge, omdrejningstæller, digital ur, bredere dæk, nogle andre hjulkapsler og kadangboks og stof på dørsigerne og sigelister og så tonede ruder. Så den har jo fået fuld gas der for at få folk til at købe de sidste, inden den nye den kom. For ellers så ville mange jo gerne vente til at få den nye 6N'er, der kom i 95. Og det kunne man så blive imponeret over i 94. Ja. At der var splitbagsæde, og der var... Ja. Og det er jo ting, som er... Altså, det er jo standard på nu. Det er standardudstyr i dag. Det er jo ikke noget, der er tilbehør i dag. Det er jo det er standard på alle nye biler i dag, ikke også? Ja. Så det er jo egentlig lidt sjovt, man falder i svimer over de ting der, ikke også? Ja. Den skal vi bare have, for den er bare helt fyldt med udstyr, ikke også? Ja. Ja. Og det, som du siger, det er standard i alt i dag, ikke også? Så det er, men den her bil udmærker sig også ved, at den altid har stået i garage. Den er blevet håndvasket, fortalte hun. Og i det man kan se på, at den altid har stået i garage, det er sådan noget som plastikkofanger det hele. Normalt vil det være helt mælkevin, og det har stået ude i solen. Men det er jo ligesom nyt, det her rundt omkring listerne og det hele. Hvis vi åbner bagagerummet her... kan vi se her ned i bagagerummet, den er jo ligesom ny bilen. Nede under betrækket her kan man se reservehjulet hele. Jeg tror aldrig, den har været ude. Det er ligesom nyt, det hele er fantastisk en bil, der er holdt på den måde her. Ja, og dem ser man ikke så mange af. Det er jo også en bil, der er ved at være væk. De gamle Polo Hitter, de første Polo Hitter, dem ser du ikke meget sjældent i dag. Anden hvis der er nogen polo-entusiaster i poloklubben har dem, ikke også? Men ude i gadebilledet, der er de ved at være væk, dem her. Ja. Og det er sjovt ved at have den til at stå her på museet, der kommer jo også nu en yngre generation, som kan huske den havde vi, eller den havde mor og far, ikke også? Ja. Det er det, der er lidt sjovt, at det er jo min første bil, var der en, der udtrykte her forleden, ikke også? Ja. Og det virker jo glæde ved dem, ikke også? Ja. De har egentlig haft en fantastisk bil dengang, de havde den som ny, ikke også? Og selvom I har gamle biler, og du lige har købt en Folkevogn fra 62, så bliver I faktisk nødt til hele tiden at købe lidt nyere biler. Ja, I er nødt til at holde... Kanal Vest følger VV og Retromuseet i Ulfborg. For selvom det er retro, så er der altid nyheder på bedingen.